skal bruge glas. Skal vi bruge noget vaniljeis. Og så skal jeg bruge noget kakaomælk. Og du skal bruge en sugerør. Og en frostårske. Så tager du din is. Ja, tilbage. Så tager du en masse is. Så tager du kakaomælken. Hælder det i. Og det skal vel helst være den her. Og står der på kran, så presser du det. Ja, det tager lidt tid. Det kan godt lide en bræk, men det smager fint. Det skulle jeg sige fra kameramanden. En medhjælper. Så hvad kommer det til at se ud, når den næsten er færdig? Det er faktisk også smart en og hvad nu det hedder, og bare blende det. Men, og I kan også blende det i en blender, hvis I vil. Men det er meget sjovere. Det tager bare lidt længere tid. Sådan. Så tager du sugerør. Og så river du bare. Og der må helst ikke være klumper. Prøv at lave det, I bliver overrasket. Og